Hej venner derude, vi har lige fået en fantastisk mail igen og igen, men den her vil jeg lige prøve at se, om vi kan prøve at ringe op og høre en historie. Så lad os se, om det kan lade sig gøre. Hej Carsten, det er Christian Mærsk. Goddag med dig. Hej. Hej. Nå, der var sgu da en fuldstændig, at du lige ringer sådan en lørdag. Ja, jeg fik din glædelige besked, og jeg har haft lidt travlt. Nå, okay. Så, det er jo kun godt at høre jo. Nå. Så jeg tænkte lige, at hvad er det, du fortæller egentlig, for at forstå det rigtigt? Jamen altså, det jeg fortæller, det er jo, at lægerne derovre, de er jo rimelig imponeret, at det er gået så hurtigt, som det er jo, for det er min store knude, den er næsten væk jo fuldkommen ind i lungen, ikke? Jeg havde jo en 8x7 tumor, ikke? Ja, og hvor stor er den nu? Ja, den kan de slet ikke se. De kan kun se noget arvæv tilbage. Så den er jo sådan set væk, og hvor lang tid er det gået? Der er gået 4 måneder. Okay. Ja, og det var også gået ud i mine lymfer. Ja. Ikke? Og der var 4 lymfer, der var angrebet, og de er fuldkommen normale igen. Det er de. Fantastisk. Ja, det er det sgu. Jeg har sgu godt nok i godt mod, det må jeg indrømme. Ja. Og så, jeg har jo gået og kunne spille golf under hele forløbet, ikke? Så jeg tærer mig, som jeg ved ikke hvad, som om jeg ikke fejler noget. Men det gør du så heller ikke længere? Nej, det gør jeg så ikke, men jeg har så fået en lille stråleskade efter. Jeg har fået 33 gange stråler, ikke? Ja. Og der har jeg så fået en lungehidende stråleskade bagefter. Ja. Så i øjeblikket er jeg desværre på prednisolon, så er der værre en lort, ikke? Men det er så det eneste, der kan tage det. Men der har jeg en god nyhed fra en anden patient, vi har haft, som også er rask for lungekancer. Ja. Vedkommende, efter at altså blive ved med at bruge noget olie og ting og sager, så har vedkommende slet ikke arvæv efter strålerne. Så arvævene efter strålerne er helt forsvundet på den her person, hvilket jo et eller andet sted er helt umuligt, medmindre at cannabis fungerer som stamceller, som jeg egentlig påstår. Ja. Så du kan egentlig godt kurere det sidste også, altså dine stråleskader? Det kan vi gøre den vej igennem. Jamen det kan man. Det er egentlig bare at fortsætte, hvis du stadig har nogle skader. Altså når folk har kemoskader, stråleskader og lignende. Så det er egentlig bare at fortsætte. Men du behøver ikke at tage så store doser, så det kan vi lige booke en tid til dig angående, hvordan der vil ledes. Men, så vil jeg have de rigtige byggesten og cannabiniderne, jamen så bliver du repareret helt, ligesom som stamceller faktisk ville kunne gøre. Okay, godt. Hvad gør vi herfra? Så skal jeg lige booke en konsultation hos dig, eller? Jeg tror bare lige, jeg går lige ind og kigger på kalenderen, og så får du lige en mail om en tid, og så kan vi lige snakke om tingene sådan yderligere. Absolut, ja. Er der ellers noget interessant, du kan fortælle under forløbet? Ikke andet end, at det bare kørt og skinner jo. Jeg har jo simpelthen ikke haft nogen bivirkninger under hverken kemo, har jeg fået, ikke? Kemo 3 gange om ugen, og jeg har fået 33 gange stråler, ikke? Ja. Og jeg har ikke haft så meget som en minimal bivirkning nogen steder. Okay. Så det er jo helt fantastisk. Det var indrømme. Hvad hedder det, Carsten? Jeg har optaget vores samtale. Hvad siger du til det? Nå, ja, det gør ikke noget. Bare du ikke sender den til hospitalet. Det gør jeg ikke, og vi fortæller heller ikke, hvem du er, men hvis jeg kunne få lov at tale det her med de andre derude, så ville de jo blive fantastisk glade for at høre din historie. Ja, det må du meget gerne. Det har jeg ikke noget imod. Jeg har sgu ikke noget at skjule. Det kan jeg love dig for. Fantastisk. Godt at høre. Og jeg kan fortælle dig så meget, at hvis du synes, du får rigelig fynbord på besøg i øjeblikket, så er det min skyld. Det kan jeg love dig for. Jamen altså, helt ærligt, jeg har så overdrevet travlt, at jeg er ved at dø af det. Altså, jeg sover kun, og så arbejder jeg hele tiden, også i weekenden, og når jeg kommer hjem fra arbejde, og når jeg stopper, og inden jeg skal på arbejde, så det er helt galt, du ved, ikke? Men jeg må lige have fundet nogle flere personale. Det er okay, ja. Men det vil jeg glæde mig til, hvis du lige finder en tid til mig, fordi jeg skal til at have noget mere også end noget andet. Jeg er jo ved at gå død, for det er jo totalt 4 måneder, jeg har taget det, ikke? Ja. Og jeg har jo tænkt mig at blive ved, for det her, det er jo for life. Nu skal jeg jo forebygge næste stage, for det jeg skal forebygge tilbagefald, ikke? Ja, jeg plejer egentlig at sige til folk, at hvis de kan lide te, så kan de forebygge med cannabis-te og med, hvad hedder det, den gode livsstil, som vi har vejledt i.
Men, men Ej, hvis jeg du... skal godt have lidt mere krudt på. Jeg har det fint med det, jeg tager nu. Det gør jeg sgu, og det har jeg virkelig tænkt mig at fortsætte med. Det må jeg indrømme. Ja, ja, men det skal du bare gøre, hvis du har det bedst med det, selvfølgelig. Ja, det gør jeg sgu. Så det er det, vi gør. Ja. Så det er det, vi er. Super. Så, det var sgu dejligt lige at høre din stemme. Ej, hvor dejlig overraskelse. Så blev det en god weekend alligevel. Jamen tak. Ja, nu, det gør mig helt glad, det her. Nu har jeg krudt til at arbejde lidt mere, jo. Det er godt at høre, Christian. Okay. Super. Så, men jeg hører fra dig så. Det gør du i hvert fald. Jeg skal ikke købe en konsultation. Du sender bare lige noget til mig på en mail eller noget. Ja, ja, man betaler kun én gang for konsultation, så alle samtaler er jo gratis fremover. Så okay. Du får en mail på fra os. Helt fint. Og ikke andet. Jeg kan så komme en tur over til dig, hvis det er. Så du skal bare sige til. Du skal være meget velkommen. Du får en mail. Det er godt, Christian. Det er tak godt. Skal du have det. Det er så lidt. Okay, du. Tak for det, der ringes. Det er så lidt. Hej. Hej, hej. Oh ja, yeah. Og det er vi jo glade for at høre. Så tak til Carsten. Og tak til jer derude. Uden jer kunne det heller ikke lade sig gøre.